so cute. Sind bloß da. In Reptilienkrabbe. Ich weiß nicht. Reden in Reptilienkrabbe. Und ich bin nur so. Jeg kan bedst lide den, når den er stor. Fordi så ser de sejere ud. Og jeg lukker lidt døren, man kan jo høre Carla. Jeg ved godt, den der maske, drage-maske, ser meget mærkelig ud til mig. Men jeg lever altså med det. Og den passer også til min drage. Og hvad så? Og jeg lever altså med det. Og selvom I ikke gør det, så lever jeg med det. Og farvel, for nu flyver jeg herfra.